Vi er kommet til Sankt Anton i går aften, så vi står her inde midt i byen ved Galtikbanen og Gampenbanen herovre, lige foran skiområdet. Og ja, vi mødte op med Jakob her, som er jo skiinstruktør her i Sankt Anton med Snowminds i år. Og vi er ude og hygge os lidt, få lidt øl i går og spise lidt lækker karrieret og så videre. Så. Ja. Men Jakob, du har været der hele sæsonen. Hvad synes du egentlig om at være her i Sankt Anton? Det er det fedeste. Det er et af de bedste valg, jeg nogensinde har taget, tror jeg. Ja. Jeg nyder det hver dag, og tiden går simpelthen så stærkt. Det er ikke til at fatte allerede marts nu. Jeg føler næsten lige er kommet, så det går så stærkt, og jeg nyder det alt, hvad jeg kan. Du gik jo i 3. sidste år, så søgte du i foråret og sådan nogle ting. Det her med at skulle blive skiinstruktør, hvorfor egentlig det? Jeg har altid elsket at stå på ski. Jeg synes, det var den fedeste måde at holde ferie på. Og så vidste jeg, at jeg ville have et sabbatår. Og så tænkte jeg, hvorfor ikke have 4 måneder, hvor jeg står på ski hver dag. Det ville være det perfekte sabbatår. Ja. Og så var Snowminds jo den perfekte mulighed for at det kunne lykkes. Hvad har du synes om det her med at være med i Snowminds? Hvad føler du, det har givet dig på din sæson? Det har givet mig vildt meget. Hele den der tryghed med at tage uddannelsen. Inden der var jeg undersøgelsen, om man kunne gøre det udenom Snowminds og sådan noget, men det virkede vildt overskueligt. Så var der Snowminds, hvor der er styr på det hele, og man egentlig kan slappe lidt af, selvom man tager uddannelsen, når det er hårdt. Og så det, at vi er 8 danskere sammen hernede, som kendte hinanden inden, da vi tog uddannelsen sammen, det er vildt fedt. Helt vildt. Det der, nu er I 8 danskere her i Sankt Anton, og det her med det sammenhold, I så har, kan du prøve at fortælle lidt om det? Altså sådan, hvad gør I sammen? Det er lidt ligesom at være på F-skole igen, til dem, der har prøvet det. Vi laver mad sammen 4 gange om ugen, så er vi 4 værelser, der har en maddag. Og ellers så er vi jo sammen hele tiden, 24 timer i døgnet op og ned hinanden, og har det fedeste sammenhold og laver alt med hinanden. Står på ski, laver mad, alt. Ja, det lyder super fedt. Hvis du nu skulle give en anden anbefaling eller et godt råd til nogen, der sidder og overvejer det her med at tage en vintersæson, f.eks. som skiinstruktør, er der noget, du sådan kunne tænke dig at give videre? Spring ud i det. Gør det med Snowminds, det kommer I ikke til at fortryde. Og nyd det. Gør det. Gør det. Og hvad med resten af dagen? Hvad skal du lave? Jamen, nu skal jeg ned og køre plov i 2 timer med en engelsk dame. Så det er egentlig det planen af resten af dagen. Ja, det lyder super fedt. Ja, jamen, vi skal jo videre til Kappel og til Ischgl og sige hej til nogle af instruktørerne derovre, så tusind tak for et godt døgn her, Jakob. Det var skide hyggeligt. Ja, det var en fornøjelse. Og resten af sæsonen, ikke også? Det skal jeg gøre. Godt. Tak. Selv tak.